fanden skete der, ja? Det var ham, John. Kan du huske ham? Ja. Ja, det var sygt. Der er nogen giver en gammel dame. Ja. Der er ikke alt fra. Er der nogen problemer? Nej, overhovedet ikke. Det hele gik som små. Hvad så? Ja, du ved, jeg hjælper ham. Ja. Du ved. Så ham ser hun nok ikke mere. Power, mand. Ja. Så lå hun derude. Nej, han roer ikke så meget. Ja. Man kender jo typen, ikke? Ja, der er en gammel. Ja, se. Der er noget på sådan. Der er noget igen. Og det er jo ikke bare til dagligt, det er næsten hver dag efterhånden. De tager røven på en. Det gør Ja, jeg. hver gang. Ja, hver gang. Der er masser af dem. Ja, det er bare at komme tilbage. Nej, klart, de skal have klar besked, ikke? Altså. Ja, Hvis de ikke forstår det, så så kan vi ikke bruge det. overhovedet ikke. Så er der kun lidt til at gøre. Det er klart. Det skulle ske et par gange. Ja. Du har også prøvet den her slags før, du har set. Jeg har prøvet det et par gange. Det er simpelthen nogle originaler af det så. Ja. Tager røven på dem. Det er Rolf, kom ind. Det er Rolf, kom ind. Det er kommissær Jensen. Vi har svinet. Jeg så, han fik tasken. Ja, så rykker vi ind. Vent lidt. Der er nogen ved døren. Kom her ind, dit svin. Ser man det? Jeg er vist på at besøge af ordensmagten. Jeg tror, du har en lille sang at synge for os. Min lille ven. Kom her. Ja, Rolf, kom ind. Han er strømmer. Han er kraftedeme strømmer. Han er ikke alene. Gå ud og pakke bilen. Så snakker lidt med vores unge ven. Jeg går ud fra, at du så, hvad der var i tasken. Ja. Og du ved, hvor det kommer fra. Ja. Jeg er bange for, at det sætter dig i en meget ubehagelig situation.
helvede til. Jeg kan love dig en ting. Vi kommer til at følges ad. Vi kender alt til mordet på Dorte Sørensen, som du skød og voldtog bagefter. Og lille Sofie Toft på kun 7 år, som du bandt skar halsen over på. Og vi kender også til... Det er sandt, det er sandt, det er sandt. Jeg har i blodet travet så langt. Skulle jeg ikke kunne mere, ville det at vende om, hvad lige så pladser. Drive hår. Macbeth. Shakespeare. Giv mig. Har du nogensinde myrdet et andet menneske? Nej, selvfølgelig har du ikke det. Du er jo et godt menneske. Er du klar over, at inden man bliver slået ihjel, skider man i bukserne? Nej, det lærer I jo ikke inde på politiskolen. Er du ved at skide i bukserne nu? Det var ikke mig, det var gerne. Det var ikke mig, der sagde, det var gerne. Frank! Hvad gør vi? Det er ikke noget, du skyder sindssygt udenfor. Du slipper aldrig ud herfra. Hvad skal vi gøre, Frank? Få de andre ind. Hvad fanden gør vi? De skudt ind i min ven. Vi skal nødt til at gøre noget. Jeg er klar over det. Ved du hvad? Men altså, vi kan sgu ikke storme det her hus. Det kan vi ikke. Vi er nødt til at sikre forstærkninger. Og hvad med Rolf? Ja, men vi må vente. Har du tænkt dig at få røv herude? Ja. Men de svin slår vi ihjel. Ja, vi må gøre noget. Vi må storme det. Så er det sgu for sent. Kom tilbage nu! Fra en side skal vi prøve. Det er politikommissær Ove Jensen. Gå væk fra bilen. Med hænderne over hovedet.
væk. Det er min billet herude herfra. Kom så, Tit! Slipper dig ikke væk i liv! Forstår du ikke det, hvor jeg... Hold din kæft, dit skide pansersvin! Hold din kæft! Nu skal du høre godt efter. Vi to går ud af den dør. Du går forrest. Jeg går lige bagefter. Hvis du så meget som prøver på at gøre noget fikst, så skyder jeg hovedet af dig. Er den fisset ind? Hallo, Panser! Hallo! Har du set, hvad jeg har her? Har du... Genkender du ham? Hvis du gør noget, så skyder jeg ham. Forstået? Du har 10 sekunder til at smide våbnet og få væk fra betjenten. Lad mig køre! Hvis det der gør, hvad han siger. Jeg gør sgu ikke noget, så længe jeg har dig. Du har 5 sekunder tilbage. Sidste chance. Er du ved at skide i bukserne nu? Hold din kæft! Hold så din kæft!